noget galt her. Lukas! Hej. Kigger du lige ind? Gør det ikke? Hvad er det, der sker? Det kan jeg ikke sige. Måske det bedste, at du tager fri for dage, ikke? Så kan vi få det her på plads og stille dig. Hvad har hun nu fundet på? Vi har desværre anledning til at tro, at der er sket grænseoverskridende adfærd imod. Du skal ikke høre på, hvad de siger. Jeg kan have en lille pige, og hun duer ikke. Så hvorfor skulle hun? Hvad laver I her? Hvad sker der? Hjem igen, Lukas. Du kan ikke få noget her. Jeg har ret til at kigge ind. Jeg kan godt prøve at se. Det er min bedste mens datter, det ved du godt, ikke? Jeg tror på børnene, Lukas. Det har jeg altid gjort. Hvis du rører sådan en lille dag. Vil du fikse eller hvad? Så får du en i panden. You are not a sick person, huh? Helvede, du har ikke gjort noget. Hvorfor lå du min far? Hvad er det, du forestiller dig, der er sket? Det er dem, der er blevet syge i hovedet. Vil du sige noget til mig? Hele byen står og hører på dig, mand! Det er alarmcentralen. Jeg har kørt og slået mit knæ. Lige på det ene. Det er alarmcentralen. Jeg er lige blevet overfaldet af stjål. Du bruger politiet lige nu. Er du taget narkotika, er det korrekt? Det er kongen. Men det er jo ligesom din egen skyld, ikke? Vi er heldigvis tilbage på gaden efter i morgen. Det er dejligt. Det ringer. Det er alarmcentralen. Hallo? Taler med Iben? Hej, skat. Har du drukket? Nej, det har jeg ikke. Hvem er du sammen med? Iben ved personen, du er sammen med, at du har ringet 112? Nej. Du er blevet bortført? Ja. Iben? Hvem er det? I skal ikke blande jer. Jeg er fra politiet. I vogter. Og en har brug for os. Det er ikke din opgave, det her. Kør efter. Han blikker af. Han er ved at køre motorvejen. Han må se dig. Tag den 6-årige pige, der sidder alene hjemme. Jeg har lovet hende, at hendes mor kommer hjem. Så stopper du. Sento che hanno necessari cioccolati scopri sono a viszkis. Mert róla van szó, már szórakoztató módon cicázott a rendőrökkel. Apus volt, a könnyes történet az nem elég. Hol, mikor, hogyan, kivel. Szeretném, ha mindent elmondaná. Mit akarsz? $1 millió és a telefonszámot. Az egyik még bejöhet. Lottoz. Nem okos, gyönyörű és kedves. Mit tud ajánlani neki? Papírok, pénz. Jönnek! Biztos, hogy nyelvünk, bazd meg. Ez az életünk. Nem hittünk magában. Ő maga tulajdonképpen egy ős, egy celeb, egy kibaszott 20. századi Rózsa Sándor. Nagyobb bankokra akarok ráállítani. Ugye tudod, hogy ez mennyire veszélyes? Tudjuk.